Hej og velkommen. Tak fordi I måtte komme. Ja, det var så lidt. Ja, hvis du skal være her, så skulle du nok gå over og tage en kilde på. Ligger derovre. Jeg kommer jo her i dag for at høre om atomkraft og hvordan atomkraftværket fungerer. Ja, jamen det skal jeg nok forklare. Her ser du atomkraftværket. I atomkraftværket er der 6 ting. En kernereaktor, en dampgenerator, en turbine, en kondensator, et eller flere køletårne og en generator. Her ser du reaktortanken. I reaktortanken er der nogle stave med uran. Mellem stavene er der kontrolstænger. De er til for at opsamle neutroner og sænke hastigheden på kædereaktionen. Nå, men til spaltningen af uran-235. Det kan ske på 2 måder. Enten kan det ske på den her måde, at du skyder en neutron ind i uran-235, og så bliver det til barium og krypton. Og så bliver det også til 3 neutroner og energi. Det kan også ske sådan her, at du tager og skyder en neutron ind i uran-235, og så bliver det til xenon og strontium. Det bliver så til, eller ud af det får du så 2 neutroner i stedet for 3 og energi. Grunden til, at det kan blive til krypton og barium eller strontium og xenon, er fordi, at hvis du tager 36 og 56 og lægger sammen, så vil du få 92, som er nummeret i det periodiske system. 2 nummer. Og det er 54 og 38 giver nemlig også 92. Derfor kan det blive begge muligheder. Og grunden til, at det giver 3 herude her, er fordi, at 92 plus 141 giver 232. Derfor vil der være 3 til overs. Nej, det passer ikke. Det giver 233. Men du har lige skudt en neutron ind i, så det vil faktisk give 236. Ikke? Så trækker du 3 fra herude. Eller du kan lægge de her 3 til de her 2 tal, så derfor vil det give 236 også. Derfor passer det. Og herover har du skudt ind i, så det giver igen 236. Vi kan faktisk lige skrive det, hvis det er. Ja, så det giver 236. Og de her giver så 234 i stedet for 233. Derfor vil du kun kunne tage 2 fra. Synes du, at folk skal være mere åbne over for brugen af atomkraft? Ja, fordi at den er jo CO2-neutral i forhold til kul og sådan noget, som ikke er. Og så er den noget mere vedvarende end kul og olie. Jamen, hvad så med konsekvenserne for radioaktiviteten? Altså, du kan placere atomkraftværket ude på havet, for eksempel. Fordi at så er vandet med til at nedkøle selve kernereaktoren. Du kan også placere den med en salthorste, fordi at når du så borer ned i den her salthorste, hvor du kan sætte kernereaktorerne, vil du så, hvis der så sker en nedsmeltning eller en eller anden, kan man så hælde en masse vand ned i, som så nedkøler. Jamen, tak fordi jeg måtte komme. Det var så let, og jeg håber, du kunne bruge det. Jamen, mange tak.